Som kontorelev hos Vestre Landsret bliver du en del af den dømmende statsmagt. Det er et job, der giver mening, fordi du er med til at skabe retssikkerhed og tryghed i Danmark. Som elev starter du hovedforhandling i retten. Vestre Landsrets 11. afdeling holdt den 17. november 2023 retsmøde på Tingstedet i Viborg. Som dommer fungerede landsdommerne John Lundum, Malene Værum Vestmark og Karen Laursen. I din daglige dag har du et godt samarbejde med de andre elever, retssekretærer og dommerne. Der er også plads til et godt socialt fællesskab, hvor der blandt andet er en bordfodboldturnering, julefrokoster og andre arrangementer med dine kollegaer. Under elevtiden ved Vestre Landsret så kommer man til at sidde forskellige steder i huset. Man kommer til at sidde på de 2 retssektioner, man kommer op og sidde i kassen, og man kommer også til at være i sekretariatet. Vestre Landsret, det er Lærke. I din dagligdag har du et tæt samarbejde med dommer og jurister i huset. Der er et vidne, der er blevet langtidssygemeldt i den her sag. Okay. Og jeg ved ikke, om vi måske skal have nogle bemærkninger fra statsadvokaten og forsvaren, før vi kan gå videre. Der er ca. 100 medarbejdere her i huset, hvoraf 45 af dem er de administrative medarbejdere, og 55 af dem er jurister. Så hvis du godt kunne tænke dig en spændende og alsidig hverdag, så skal du søge en elevplads som kontorelev her hos Vestre Landsret.